Ja, man kan rigtig slå ud med arme og ben. Ja, se, så mærker jeg det. Så lige der. Så. Hej. Rigtig fine vepser, vi har fået. Det er en ung dame her. Ja. Ja, det må det være, for det var hende, der lå i højre side af maven. Så der må hun have været B. Nu er hun A, for nu er hun kommet ud og kom først ud. Men det må være hende derovre. Var det ikke også hende, der var mindst? Hun er også mindst. Det passer. Ja, så passer det. Hun er også mindst. Hvis man lige over spriger her. 50 er du lang. Skal vi lige mærke det med? Ja, du er også den store. Man skal ikke tage for få billeder. Nej, det er det. Det er kun. 50 lang og 29 mave og 32 hoved. Og 7. Var der hul i ringen? Jeg vil ikke have tøj på dem, vel? Det er der ingen grund til. Har I vejet den? Ja. Hvad vejede den lille til? 1830. Nå. Ja, så skal den jo indlægges alligevel, jo. Og den store 23,30, så det er vel også lige... Er det ikke også lige på kanten alligevel? Men der er jo ikke noget vej for, at hun kan ligge over hos moren i. Nej, det vil da være hyggeligt, hvis de må komme med på opmålingen. Ja, men altså, vi skal jo nok tilgodese, at hun skal have, mens man kan have en times tid på det godt, det ikke, så kan man tage ned og så få lagt et drop, ikke? Ja. Det er bare sådan lidt anderledes, den der suppe. Men du der måske? Der er ikke meget gang i den. Ja. Nej. Så kom jeg. Kan den virkelig ikke? Det kommer virkelig at bringe noget. Skal jeg ikke... Den burde virkelig. Kan du få den til? Er der ikke langt, der ikke er sat til, måske? Nej, det siger det. Kunne da godt være. Så er der sådan noget, der sker ikke. Nej, vel? Det er så meget, der drejer med. Der er jo også... Der er ikke sådan noget til herovre. Godt det. Jeg får ikke. Nej, jeg kan ikke gøre sådan noget. Det er koldt. Det her bagved. Det er også meget lærerigt, ikke? Jo, hvor er det? Det her bagved. Der får vi lige nu. Der får vi lige nu. Det er fint. Det er fint. Jeg kan godt gå igennem munden. Det vil du have? Ja. Jamen nu er det så jo. Ja, nu har jeg gjort det. Der var ikke sådan specielt mørkt, vel? Over i papirerne der, armbånd på. Det er sådan, så hun bliver A, og hun bliver B. Ture gennem næsen, så det giver simpelthen lidt mere, og så kan det få nogle værktøjsbesat til hæverslimhen. Så det synes jeg ikke. Det er sådan... Jeg ved ikke, hvorfor I ikke vil være. Prøv, jeg tager det af nu. Der står jeg på. Du gør det. Ja. Ja. Og ellers nu suger det til. Går du igennem ud? Det synes jeg, for ikke at genere næsen for mig. Nå, det var der ikke ret meget. Det er jo ikke rigtig... Der er ikke kommet noget ud i den her. Der løber lige en lille smule langs slangen. Jeg tror bare ikke, der er meget i. Nej. Jamen så er det jo, at jeg synes, lad hende få en halv time med sin mor, og så tager jeg ned på H1 og så giver hende lad. Ja, hvad tid var det, hun blev født? Har du fået det at vide? Tidspunktet? Den ene født... 10 eller 13, tror jeg det var. Det var ret hurtigt efter den B ene. er født 13, og... B er født 13. Og
hvad hedder det, jeg er født 12. Og jeg er født 12. Ja. Og de skal have mad inden for en halv time. Så skal vi sige, så en halv time hos mor bliver jo for længe. Så bliver sygeplejerskerne sure. Man kan ikke give med mad derovre, så? Jo, på børnehånd eller på afholdningen. Ja. Jo. Så giver en 15 ml. Men så skal hun skal ikke ligge mere end på herovre, fordi så vi skal jo have nok have prop på, når hun er så lille. Vi siger, skal vi sige kvarter fra nu, så? Ja. Ja. Det Det er kvarter fra nu. Godt nok. Ja, bare lige for hende. I hænderne og se Ja, hende og sådan. lige præcis. Ja. Ja. Så følger jeg den. Tak for hjælpen. Det er velkommen. Ja, det var skuffet. Jeg har glemt at sætte den i lommen i dag. Du er sur. Det er Du samler også din helt søster. Okay, klip. Nå, den vinder jeg. Så kan du klippe den, det vinder. Ja. Kan du komme til at klippe den? Ja. Jeg skulle have lovet at ringe på H5 efter en jordmor, så jeg nåede jeg simpelthen Men hvis I bare. gider ikke at lave en arteriel også, for ellers så kan vi jo ikke sige, at Hvad er det for? Hvad er det? Ja, men var vi også pige. ligesom ikke. Så hun havde lidt tøj på. Hun havde lidt tøj på, inden hun går til sin mor. Blev vi enige om, at hun skulle have tøj på? Ja, de skal ikke have tøj på, for de kommer alligevel op og skal ikke i varme. De giver dem 2 gange. Ja, det vil have hende. Det er lidt for tøj. Det skulle jo være lavet inden. Vi plejer at lave A og B. Når vi tager sikkerhedsbrød med ned, så smiger vi tingene, og så tager vi sikkerhedsbrød. Hvad siger du? Nå, men hvad var det? Det var en arteriel. Arteriel A. Venøs A. Ja. Ser du? Er det A? Det her er A'erne, ja. Ja, den lille af dem. Det er fordi, at... Ikke dig. Tillykke. Ikke dig. Jeg skal bare lave et bæremål, og de det er lige klar til at smige på dem. Ja, sådan så det hele er... Det ene har vi, ja. Ja, det er vi kommet frem til. Ja, det er hun kørt over på... Så var vi der. Ej, men de må gerne komme ind, og selvom mor ligger derinde. Okay. Så er det en arteriel B. Så kan far få med og hjælpe med at holde. Det er mest, fordi jeg tænker, at jeg selv kommer til. Men jeg skriver der på hende her. Det var nu. Jeg kan lige ikke hende her. Ja, jamen så gør det. Ja, det er Godt. Har I varmt tæppe mere, eller hvad? Ej, det er lidt varmt. Der skulle gerne ligge 2 varme tæpper nu. Skal vi give hende en hue på? Det tager jeg. Tak for det. Ja, du skal over lige se det. Ja. Jeg tror, at de doktorer kan få. Ja, jeg kan klare mig. Skal jeg ikke tage den der med op? Jo, det må du gerne. Så får du lige en sag. Nå, du fik du andre farver. Okay. Dem får du i lommen. Ja. Se, far. Ja, vil du ikke have hende selv? Jo, så kan du selv bære hende ind. Tak.